Hej alle sammen og velkommen til. Jeg ved godt, jeg har sådan lidt en Bieber 2014 frit. Og et Bieber flip. Ikke noget. Igen, bare glem, hvad jeg siger. Jeg tror allerede alle sammen, vi er på samme stadie. Eller i hvert fald samme længde. Jeg mener, vi er samme båd. Eller bås. Lige meget. Velkommen til. Det er cirka, eller i næste måned, så er det et år siden, at jeg lavede den her video. Ikke lige den her video, men jeg lavede en toer. Ting, jeg gjorde som barn to. Og det vil selvfølgelig sige, at jeg også har lavet en etter. Men i dag, der laver vi simpelthen en treer. Men ja, den her video, den går egentlig bare ud på, at jeg prøver de ting, som man prøvede eller gjorde, da man var barn eller teenager. Eller sådan. I hvert fald noget, man gjorde, da man var yngre. Og nej, vi snakker ikke et år eller to. Vi snakker sådan rimelig meget yngre. Til en tid, hvor der ikke har været Rona endnu. Og til en tid, hvor jeg faktisk ikke havde briller på. Det har jeg i princippet heller ikke lige nu. Men det har jeg til gengæld lige nu. Men ja, jeg håber i hvert fald, at I vil nyde det. Så ses vi lige om to. Eller. En ting, som var mega populær i folkeskolen, og mega populær at have med i folkeskolen, var dem her. Yum-yum-nudler. Og specifikt dem, der hedder chicken. Det, man gjorde, det var, at man tog den her pose, og så knuste man dem. Sådan. Og i sådan en lille pakke her, så får man noget krydderi her, og noget chili. Krydderi og chili. Og så får man også sådan noget her olie her. Hvis der var nogen, der havde nogen med, som sådan, spurgte man altid, hvad man måtte smage. Og sådan er det bare. Det var pisse populært at have dem her, ligesom det sikkert er pisse populært at have tyggegummi i skolen, hvor alle bare ville have et stykke. Det man gjorde, det var, at man åbnede det her krydderi her, og bare hælder det ned faktisk. Ja, så. Ej. Jeg tager bare hele posen dernede, og så ryster jeg den bare. Så håber jeg bare, der ryger ud. Hey, det hjælp! Nu ligger det i hvert fald hernede rimelig godt. Dufter froderen. Men om det smager... Ej. Og ryster vi lige posen en gang. Og så er det egentlig bare at smage. Det smager ligesom den gang. Jeg tror bare, det er fint, de var mega saltet. De smager saltet, og så tror jeg bare... Altså sådan... Det var froderen. Jeg tror bare, det er det. Så har vi bare sådan nogle store, crisp stykker her. Åh, det er sgu da chillere nok. Men jeg vil hellere have vand i, faktisk. Sorry, hvis jeg ser lidt fedtet ud, men det jeg er lige stået op. De her Danoninoer her, vi har alle sammen spist voldmarten, da vi var barn. Hvis man ikke har det, så er man gået glip af noget. Eller det er man ikke, når man stadig kan få dem, så. De er jo i hvert fald rigtig froderne engang, når man lille. Og jeg ved faktisk ikke helt, hvor froderne de er mere, men jeg blev nødt til lige at teste det jo. Og her er de bedste, selvfølgelig denne her. Eller det er ikke selvfølgelig, det er i hvert fald min yndlings af dem her. Men det er faktisk også sindssygt lang tid siden, jeg har smagt sådan en her. Så det bliver faktisk ret spændende. Woop. Ja. Men det smager i meningen, at i morgen, der har vi sådan en lille mini-is her. Det smager virkelig godt, det her yoghurt her. Så tager vi vores ski. Sådan. Og så tager vi simpelthen bare lige og fyrer det i fryseren her. Oh, hvad fanden der er is derinde? Det vidste jeg faktisk ikke engang. Så. Og så står det bare lige og bliver frosset. Det. Åh, de er kolde. Ja, okay. Hvorfor den bøjede den her ski? Jeg ved, der er jo også skeer. Ej, jeg har ikke lagt en skid. Nå, hvilken en vil du have? Ja, jeg vidste det. Pisse. Ej, jeg kan faktisk rigtig godt lide den brune. Nej. Ja, det er da god at bruge den her. Vi kan ikke engang få den ud endnu. Jo, vi skal bare hive hårdt nok. Ja, Amanda, hun har aldrig nogensinde prøvet det her, så det her det er faktisk en ting, som... Det er egentlig mest mig, der har prøvet det her som lille. Dengang jeg skulle sætte dem i fryseren, det er også kun derfor, der er to, fordi den dag var det faktisk min morgenmad. De er fire andre. Ja. Så skal vi gøre lige sådan her. Skal man først have det der papir af? Nej. Nå. Ej, det er dumt. Hvordan fanden gjorde du det? Ja, det er så stærkt. Hvad fanden? Så I det? Kan de se mig? Det ved jeg ikke. Skal jeg gøre det? Jeg lige åbne din, eller hvad? Jeg kan sgu nok gå åbne min. Ja, det vil jeg gerne se. Ja. Skal vi sige skål? Jeg satte den her ind den 25. eller sådan noget. Ja, det var den dag, de blev for gammel. Ej, hvad gjorde du lige? Slikket på den. Altså, det er faktisk ret froderen. Det er jo egentlig bare, hvad det er. En frossen Danonino. Det er faktisk okay froderen. Mm, jeg vil ikke meget godt lide det. Tak for den.
Solid. Dengang jeg skulle lave nummer 2 video af den her, så købte jeg simpelthen en ting, som jeg bare tænkte, det her det er det sygeste, fordi jeg har ikke set det her. Jeg har ikke engang set det, siden jeg var helt lille. Men jeg glemte simpelthen at bruge det i videoen. Jeg aner ikke, hvordan fanden jeg har glemt det, men jeg har det her om. Og jeg håber fandme, at der er nogen, der kan huske det her. Det her, det er noget, der hedder plus plus, som I kan se her. Og det her, det havde vi i fritteren, skråstreg SFO'en, skråstreg 0. klasse. Er det nærmest det? Det ved jeg ikke. Ej, er det sådan en lille guide? Det kostede mig 75 kroner for det her rør fyldt med plastik. Så jeg tror, den her, den vil jeg gemme indtil jeg selv får børn. Jeg har altid undret mig over, dengang jeg var i SFO og fritter og sådan noget, hvor fanden det her egentlig kommer fra. Altså, hvor har de fået det henne? Men fakta, åbenbart. Ja, rolig. Tænker bare lige, vi starter med en lille amount her, fordi at jeg kan kun én ting. Tror jeg. Eller jeg ved det ikke helt. Fordi at dengang, jeg kendte simpelthen... Fordi dengang jeg gik i fritter, der kunne man kun lave én ting. Eller jeg kunne kun lave én ting. Og lad mig lige se, om jeg kan vise jer den her. Det her det er det bedste alternativ til Lego, føler jeg. Det er bare sådan nogle små, Lego-klodser nærmest. Alle børn legede med det her, altså i fritteren. Enten så var der risk, eller så var det det her. Og jeg fattede ikke noget af risk, så jeg var på plus-plus-vognen. Men jeg kan ikke helt huske, hvad fanden det... Jo, er det ikke sådan her? Sådan her, ja. Det her, det er med old school. Jeg tror, det er sådan her. Jeg kan faktisk overhovedet ikke huske det. Men så gjorde man sådan noget her. Så lavede man en her. Det her, det virker faktisk allerede til at være forkert. Men sådan her, tror jeg, vi gjorde. Og så byggede vi sådan nogle her. Og det skulle åbenbart forestille sig sådan nogle små skorpioner. Synes vi selv. Det her, det var meget skorpionagtigt, synes vi. Men jeg føler ikke rigtigt, at jeg kan huske så meget mere, udover de her små skorpioner. Men hvorfor fanden er det, jeg har taget med alle mulige farver, i stedet for kun at tage én? Hey, på vent, er der ikke en anden? Jo, vi har sgu da en guide her, har vi? Det er sgu da ikke en guide, det her. Det er bare papir, hvor der står ting på. Jeg prøver lige at lave ting her. Sådan der, hvor mange skal vi bruge? Jeg kan ikke se det her. Okay, sådan her gør vi. Nå, sådan her. Sådan her. Altså det her, det ligner det nemmeste, jeg er i gang med at bygge. Men det er fandme svært. Så nogle små børn her, de er 200% klogere end mig. De har lidt mere motorik, end jeg har. Jeg tror faktisk, jeg har lavet den nu. Eller ikke, den er ikke helt færdig, men... Og en helt anden ting, det var, at jeg synes det var mega ulækkert at lege med dem. Fordi at alle de her plus plus i fritteren, de var bare gennemtykket. Altså alle børn har haft dem i munden. Jeg tror, jeg har gjort noget forkert. Men det er lige meget. Jeg bygger mit eget. Jeg ved ikke, hvorfor at jeg har gjort det så meget dårligere end den der. Fatter det ikke. Sådan der. Så er det... Er der nogen af jer, der kan gætte, hvad det der er? Sådan der ser det ud, det jeg klippet efter, eller bygget efter. Og sådan ser mit ud. Hva? Hvad siger I så? Ser det ikke rimelig dumt ud, når I ser det heroverfra? Amanda? Tak for kage, far. Velbekomme. Eller lige om lidt. Ja. Lige smage den først. Mm. Skål. Nå. Hvad fanden er det på gulvet? Mm. Kan vi vente? Skål. Hej, det regner lige nu, og dengang man var lille, så hoppede man i vandpytter. Problemet er bare, at jeg har ikke nogen gummistøvler på den. Hvordan legede man med det, dengang man var lille? Jeg gider ikke mere. Jeg ved ikke lige helt, hvor meget bedre det her det blev for mit hår, men tak fordi du så med. Okay. Det var sgu hyggeligt. Det er altid sjovt at prøve ting af, som ej, hvad sker der for mig? Jeg ved ikke, hvad der sker for mit garn i dag. Det er helt... Det har sgu sit eget liv. Men tak fordi du så med. Og jeg håber selvfølgelig, at I har lyst til at se med en anden gang på den her kanal. Jeg har også en anden kanal, hvis I er mere til gaming. Jeg spiller Minecraft.
Og det minder mig om, at når I ser det her, så er Minecraft sæson 2 simpelthen gået i gang på Spillejern-kanalen. Så hvis I har lyst, så må I meget gerne hoppe ind og tjekke det. Hvis ikke I har lyst, så forstår jeg det godt. Husk, man kan følge mig på Instagram. Man kan også subscribe til den her YouTube-kanal eller like videoen, hvis I ikke har gjort det endnu. Indtil vi ses næste gang. Pat. Jeg har en idé om, at jeg godt kan blive lidt syg af det her. Ej, nej, det var det, jeg skal tørre mine fødder i. Smuk. Strømmerne ligger i den anden pose. Nej. Kæft for rip. Jeg havde virkelig håbet på, at jeg havde de strømmer med.